Det var da vildt, vildt, vildt. Det her hår, det passer bare ikke. Det er noget. Det, der sker herhjemme, det er simpelthen bare, han er et begyndt at stå pisse tidligt op. Så drikker han ingefærshot. Klokken er 9:30, bare lige, så ved I det. Jeg skal have en kaffe. De her outfits, vi har på lige nu, har jeg anset de sidste par dage. Det er vores, så vi er hjemme og bare er hjemme outfits. Og vi har samme bukser på. Kan I se det? Fuck, hvor vigtigt for dem at se. Egentlig. Hallo. Så må man hele bloggen jo egentlig er vigtigt for dem at se, eller hvad? Ej ja, det er så spurgt det hele. Godmorgen venner, velkommen til en ny vlog på min kanal, og velkommen tilbage til min kanal. Og hvis du er ny på kanalen, så velkommen til dig. Jeg håber, at du har lyst til at blive hængende. Hold da op. Nyt manus herovre på fløjen. Jeg har lige et bindpapir i min makeup-taske. Det skal ikke være der. Ja? Hvad laver du? Keder du dig? Nej. Skal du godt være træne? Det er jo det. Og han er begyndt at træne. Lige nu applyer jeg lige en lille light foundation på mit ansigt, for bare lige at udjævne lidt min rødme i ansigtet. Skal jeg ikke lave en voiceover til dig? Jo. Nej, men så skal du, fordi jeg er skid. Skid? Har du skidt? Så jeg gør. Ikke på vlog. Gud, den er sgu da ny, den er fredag. Ja. Den er special. Mm-hmm. Jeg tror, jeg skal have den på i dag. Jeg har ikke brugt den endnu. Så skal du da bare bruge den, tak. Kan du lige vise den? Hendes make-up look er inspireret af den her. Hygger du, Tiki? Ja. Du synes, det er helt astjavt. Er det de her støvler på i dag? Nej, jeg skal have mine nye sko på. Jeg har taget mine nye, mine nye Adidas sko, som I så i min sidste vlog. Hvis I ikke har set den, så kan I lige ind og se den. Tiki, det er lidt uhøfligt at pege på det. Okay, kom boys over nu. Så nu kommer solen sgu. Hver dag er meget ubeslutsomt i dag. Lige nu bruger jeg min Maybelline Fit Me Powder, som er matte og poreless. Det er min Y, og som I kan se her, så er jeg også ramt bund. Jeg bruger den. Sige, du griner. Nå, nu gider han ikke mere. Jo. Nu skal jeg over være bodybuilder. Hvor er keys? I min to your heart. Dem har du allerede. Ej, Tiki! Lige nu er klokken 11. Det er torsdag den 27. april i dag. Og jeg sidder faktisk bare her og gør mig klar til en så dejlig dag. Vi skal have en hyggelig dag igen. Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil lægge min makeup færdig og vende tilbage, for jeg kan ikke multitask. Det har jeg fundet ud af her på det sidste, at det går ikke. Nu er jeg blevet klar til dagens bedrifter. Jeg har fået lagt makeup, jeg har fået tøj på, jeg har bare valgt sådan ret kedeligt outfit. Men i det mindste har jeg mine nye sko på, og jeg er så glad for dem. Det der skal ske i dag, jeg er så heldig, at Louise Marlene, hun er taget en tur til København, fordi hun skal alle mulige dejlige ting herovre. Dejlige ting? Det tror jeg ikke lige, jeg ved noget om. Men hun skal nogle ting herovre, og derfor så spurgte hun, om jeg havde lyst til at ses i dag. Så det skal jeg, og det skal jeg faktisk her om 3 kvarters tid. Det er altid hyggeligt at være sammen med hende, så jeg glæder mig til at se hende. Og det første ting, der skal ske senere, der har jeg en aftale med Katrine Fisker. Jeg ved ikke, om Louise hun tager med der, eller hvad hun egentlig skal. En tredje ting, der skal ske, det er, at jeg også skal en tur op forbi Lou Living på hendes kontor, fordi at hun er så sød, at hun giver mig nogle af hendes nye net, som hun lige har lanceret. Og jeg er så vild med dem. Skal vi ikke bare tage den her dag, som hun kommer? Det tror jeg. Nu tror jeg lige, at jeg vil gå ud og lave mig en omgang morgen. Jeg har ikke så meget mad herhjemme, så det bliver bare en lidt kedelig form på morgenmad, men også lidt lækker. Fordi jeg tænker nemlig, at jeg vil lave havregryn. Så det gør vi lige. Og I kommer med. Den havregryn, jeg spiser, det er den her fra Irma. Lækkert. Jeg er typen, der putter sukker på min havregryn, for det skal der. Ellers så synes jeg ikke, det smager af noget. Og vi kommer ikke for lidt på. Til sidst en Arlas helt egen minimælk. Så vil jeg lige hurtigt komme med et tip, fordi at jeg har set ret mange snak om de her, og hørt mange snak om dem. Specielt Mia Rasmussen, hun går helt amok, altså hun er helt oppe og støde over dem her. Og det er en high protein budding, og man kan få dem i så mange forskellige smage. Det her med karamel, men man kan også få dem med chokolade, og med vanilje, og med hasselnød, og jeg tror faktisk det var det. Og jeg synes virkelig, det er lækkert. Det er sådan, hvis man har lyst til noget sødt, så skal I smutte i Lidl og købe dem her, og det mener jeg faktisk. Det var altså, jeg kunne godt høre, at der var noget, der tuslede. Fuck, jeg fik et chok. Jeg er helt kuldegysninger. Det er okay, Tiki, det er okay. Fuck, hvor er du tavlig. Det var bare et chok. Og det her, det er mit sidste færdighed look i mit ansigt. Jeg vil spise min morgenmad nu, og så kan vi hygge os sammen bagefter. Hej. Værsgo. Tak. God dag. I lige måde. Tak. Så for saten. Nu bliver det vildt. Ej. Skal I lige se, hvad jeg har fået? Det kommer fra et PR-bureau, der hedder Spalt PR Copenhagen. Tak for gaven. Og her skal jeg selvfølgelig lige sige reklame. Jeg har fået noget fra Ben & Jerry's. Og hvem vil ikke have det? Det er en drøm. Period! Se lige her. Nej, hvor fint. Ej, og jeg har fået en ske med. Goals. Jeg har fået en Ben & Jerry's med chocolate cheesecake. Og jeg har fået en med, hvordan vil du udtale det der? Dulce delish. Dulce delish. Så har jeg fået karamel café. Og den er non-dairy, den er vegansk. Den er vegansk. Det er deres nye smag. Så dem kan jeg da lige hygge mig lidt med her en af dagene. Heldig mig. Tak.
Klokken den er blevet 12.25, og jeg er på vej ud af døren nu. Det blev lige trykket lidt ud, fordi Louise hun var lige lidt langsom i den anden ende. Men hun er blevet klar til at gå nu, og jeg har valgt at tage min vinterjakke på i dag. Hvilket er sådan lidt specielt, fordi der er ikke koldt udenfor. Men det blæser simpelthen så meget, og når det blæser, så bliver det altså bare lidt koldere. Og vi har aftalt at mødes hen ved Tivoli, så det er perfekt. Nu er det ud med mig. Hej, Lisbeth. Hej, Grete. Hej. Læser, jeg er sur. Det er så meget. Det er derfor, jeg satte en hæsle. Ja, det skal jeg også. Fordi det her, det jeg går ikke. Jeg skal også have mit hår pænt. Helt. Vi er lige kommet ind i 7-Eleven, fordi at jeg skal købe noget, som vi skal taste-teste. Skal vi? Ja. Nej. Og I ved godt, hvad det er, hvis I har set min forrige blog. Jeg finder det. Ej, det er ikke rigtigt. Ej, net. Tørt kød. KH skal også smage det. Så nu køber jeg dem. Så kan jeg glæde jer til det. Det kan I nemlig. Vil du lige sige, hvordan du har det? Jeg har det godt. Vi står inde i 7-Eleven. Goddag. Goddag. Så har vi sat os på Espresso House, fordi det var det eneste sted, der var sol. Ej, det er dejligt lige her egentlig. Og det blæser heller ikke her. Vi har fundet læ, gode stol og læ. Og hvad skal du have? Du skal have en juice. Jeg skal have en kaffe. Bare en filter med mælk. Så kan I kun ind. Så kan jeg sidde her med mig selv og vlogge. Jeg har fået mig en dejlig varm kop kaffe, og Louise har fået en limonade. Det er en iste. Nå, hun har fået en iste. Jeg har smagt den, og den er god. Og solen, den ved ikke helt, om den vil være her eller ikke være her. Det er jeg lidt træt af. Sidder du lige og fniste derovre? Jeg fniser. Ej, det er specielt. Åh, Gud. Skål. Skål i. Den er tom. Ja. Hvad skal vi nu? Hvad er planen? Nå, er det nu? Ja. Har du skrevet til? Ja, jeg har lige skrevet. Har du? Nå, men det var da hyggeligt. Prøv at se det flot cykel ud. Cykel? Den er lidt gurlig. Gurlig gris? Ja. Ser du tit gurlig gris på grund af Alma? Ja, det gør jeg. Til alle jer på min kanal, der ikke følger Louise, så har hun jo en datter, som er verdens sødeste. Og hun er sådan en, jeg håber på at få. Nå, men vi er simpelthen på vej op til Igens kontor, aka Lou Living's Space. Og vi er begge to ved at pisseblæne. Nu skal vi op og kigge på hendes nye net, og så skal vi låne toilet, og så skal vi drikke en kaffe. Så det bliver bare simpelthen så dejligt. Der er ret hyggeligt i den her gade. Synes du ikke, skal jeg tage et billede af dig? Ja, ej, ja, vil du? Ja da. Vi er to idioter på tur. Vi kan simpelthen ikke finde Lou's kontor. Vi har været der tusind gange. Nu har vi fundet det. Ja, tak. Ej, dit hår bagpå. Det er ikke godt. Jo, det er så pænt. Er det? Ja. Hej, Lou. Goddag. Goddag. Ej, fed bag. Er det din? Ja. Flot. Men ikke så flot som den bag, du skal se senere. Ej, jeg er så spændt på den. Vi skal virkelig tease begge to. Ja, men det ved du lige præcis, hvor du befinder. Yes. Giv jer kaffe. Ja, tak. Vi er kommet op til Lou, og vi har fået en dejlig kop skidevand. Skål på den. I en så sød kop. Hvad? Ej, nat. Jeg har fået alt for meget kaffe. Ja, og det er derfor, jeg ikke kan sove i nat. Ej, det er derfor, jeg skulle da. Jeg har både fået en kaffe hjemmefra, nu her på Espresso også. Og så den her, og det, ej, nu er det også nok. Jeg kunne ikke sove i nat, og nu tænker jeg sådan, måske det har en indflydelse. Det tror jeg, det har. Jamen, vi vil gerne lige skåle og sige tak, fordi vi måtte komme, Lou. Altså, det er som om, det er mig, fordi jeg hedder også Lou. Det er det også godt for Lou. Ja. Yeah. Det gør Louise Madsen også. Men i YouTube-verden, der er du Lou. Ja, det er den. Føler jeg. Originale Lou sidder herovre, og den fake Lou sidder herovre. Synd. Jeg elsker det her setup, du har her. Jeg synes, det er så sødt. Jeg har den også i blå, og du er bare til brown. Jeg er mest til brun. Jeg er så heldig. I'm a lucky girl. Hej, lille Pelle. Er jeg en heldig lille pige? Det tror jeg nok, jeg er. Nu skal I se. Nu skal I nemlig få lov til at se, fordi I er lige så heldige som mig. Det her, det har jeg ventet på så længe. Prøv lige at overveje, hvor sødt. Jeg vil lige fylde lidt ud, så det ikke ser sådan helt slået ud. Ja, jeg fylder det lige lidt ud. Prøv lige at se her. Det er jo så cute. Den er god til dig. Den har, set. Den har nemlig også de her snore, så hvis man er rigtig sådan, ingen må tage mit halløj, så... Du er så sød, den må du forklare mig. Den bedste reklame. Ja. Se, husk at I kan købe det hos Lou, ikke? Du har en rabatkode, Nat. Ej ja, vil I have en rabatkode? Nat 15. Nat 15, spar de 15%, så? Så spar de 15%. Så er det nu. Det her, det vil man virkelig ikke gå glip af. Jeg synes, det er så sejt. I like it a lot. Ja, den bliver rigtig god til dig. Det andet, det er jo det samme-agtigt, som jeg har i forvejen. Men prøv lige at se, hvor stort det er. Det er større end mig. Jeg kan bo nede i det. Det er der, vi er. Prøv lige at se, hvor stort. Vil du tage et billede af mig med dem? Tusind tak, Lou. Jamen selv tak da. Ej, du er så god. Cute. Super cute. Pelle, din hater med. Pelle, kom herover. Kom her. Hej. Du er blød. Se, så blæser det, når man tænder. Ja, ja, det er en ting. Det er en ting. Ja, det er en ting. Se lige. Hej. Ej, hvor hyggeligt. Vi er en trio. Ja, vi er. Er det rigtigt? Jo. Jeg har fået to net og en kop. Ja, jeg så godt lille påstød. Mm. Har du din kop her i? Ja, den er nede i nettet. Nå. Vi skal jo bare kigge i butikker. Vi skal lige lave taste-test først. Du ved ikke på hvad, hun ved godt på hvad. Nej, du må ikke sige det. Altså, sidst var det de der fucking pickles. Jeg var med. Det var klamt. Det var ægte klamt. Hvor kan vi lige gøre det? Du skal lige tage dig på, Hanna Melissa. Hanna Melissa. Jeg går da, hun ringer sådan. Hej. Jeg kan godt tage det med. Hvis det blæser lidt, så sorry. Det går jo ikke. Nej.
Okay, fuck det, nu er vi oppe. Nu går vi ned til Nanna Sand og laver taste test, fordi jeg ved, at vi må godt lige låne hendes lokale til en lille taste test. Så det gør vi. Det er du spændt? Jeg er mega spændt. Der var hun! Må vi godt lige lave taste test nede ved dig? Ja. Så, er du klar? Jeg glæder mig. 3, 2, 1. Føj. Ej, jeg glæder mig til at smage det. Jeg har aldrig smagt. Men hvad er det med smagen? Original, så jeg tror bare, det... okay. Det er bare den original. Ready to eat snack, og jeg tænker, det ser ikke så eatable ud. Du glæder dig? Nu åbner vi for guld. For guld. Det dufter sygt godt. Det dufter af spike high. Jeg kunne forestille mig, at du kunne lide det. Nana, har du smagt det her beef jerky? Nej. Vil du smage? Det ser til gengæld virkelig klamt ud, hvis du spørger mig. Og det gør du. Det ligner katte med. Det ser jo ikke lige frem samme mumtid. Okay, vi prøver. Jeg tager sådan en her. Skål. Ej, det smager så lidt sødt. Hvorfor smager det sødt? Ej, det er meget lækkert. Ej, det smager faktisk godt. Ja. Jeg tager på. Hvad hedder du? Ja. Det er okay. Ja. Det her, det er ikke engang løgn. Det er faktisk ret godt. Nu lugter man spejlpølse. Må jeg godt tage noget mere? Ja. Det var dagens taste test. Endelig har jeg fået det smagt. Jeg har seriøst kigget på det hele mit liv. Tak for lånet af lokalen. Vi har lige sat os på spis, som er en café, der ligger i Stræde. Så skal vi have noget at drikke. Jeg har bestilt en lemon sodavand, og I skulle have en limonade. Jeg skal også have en kaffe, en americano. Ja, og så deler vi nogle fritter og nogle kartoffelbrød. Så det vil jeg bare lige sige, nu sidder vi her og hygger og chit-chatter. Chit-chat, get ready with me. Jeg har... Ej, det er rigtigt. Sådan en vil jeg lave snart, tror jeg. Det er jo så hyggeligt at svare på de der sådan dille spørgsmål. Jeg føler bare ikke, folk vil sætte det. Har jeg fået en kæreste? Har jo fået en kæreste. Har du sagt det? Nej, det er hemmeligt. Nå. Hvad tror du? Som om. Jeg har fået mums. Det her, det er også ret lækkert. Deres limonader ser sygt gode ud. De er faktisk virkelig gode. Hvad griner du lige af? Nej. Jeg synes faktisk, at den også ser rigtig god ud. Det gør den nok. Det er en god kop. Ja. Jeg sætter mig ned og filmer mig selv og lægger det op, og så er der lagt nogen, der synes. Nej, det er også skørt. Det er fucking skørt. Vi gider ikke snakke højt om det, for det er forfærdeligt. Er man mærkeligt? Eller er man mærkeligt? Men er vi jo alle tre, så. Vi er fucking mærkeligt. Der er jo blevet nedgang. Der er ikke blevet nedgang. Ja. Vi sidder lige og snakker om, at vi er ikke normale, fordi at vi vil gerne filme os selv i en hel dag for at redigere det, for at lægge det ud, fordi vi håber på, at nogen vil se det. Så er man speciel, så skal man lidt pakke sammen. Som om folk er vildt interesseret i ens kedelige liv. Vi har lige aftalt at lave et shout-out for shout-out. Så her ser I Katrine Fisker, hun er YouTuber. Her hen ser I Louise Marlene Hansen, hun er også YouTuber. Gå ind og follow. Vi har siddet her længe nu, og vi har bare siddet og ævlet og kævlet om alt. Nu skal vi lidt i nogle butikker, ikke også? Shit, der blev du lige revet med. Klokken er 5. Vi er kommet i H&M, og nu står vi lige og diskuterer, om KH hun kan passe dem her. Jeg tror, de kunne klæde dig. Jeg køber en 3-pak. Det skal du have. 3 gode farver. Jeg har lyst til at shoppe. Ja. Vil du være fortrudt lidt, KH, at jeg købte den her grønne jakke den dag? Kan du huske den? Den var flot nok. Se, t-shirt. Den her pinke kan jeg lide. Jeg er begyndt at blive en pink person. Ja. Jeg kan lide den farve, og den farve, og den farve, og den farve. De har mange farver. Det kunne være så fedt til din negle. Det kunne da være så sødt. Ja. Need to have og nice to have. Need. Okay. 60 kroner. Den er bare stiv. Ja, men så vasker du den lige op med noget soft. Jeg tror, den bliver ved med at være stiv. Det er sådan, man rører sig på en kuldehit. Ja. Ja. Hvad med den her? Det er lidt sådan en Proud Mary vibe. Ja. Der er fest på strået. Nå, vi har været i H&M, og der var virkelig ikke særlig pænt tøj. Flot i vandet. Det er ægte Yvonne. Det er det. Det er et pup. Den tager vi. Den her hat, det blev 0. Oh my god. Nej. Jeg er herinde. Yeah. Vi er i Zara nu. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Vi er i Zara, og jeg vil rigtig gerne finde en denim nederdel. For jeg har lidt lyst til at have sådan en. Min kusine sagde, at der er nogen herinde. Så det er sådan lidt min mission. Og hvis jeg ikke kan finde en, så er det synd. Louise, hun skal tage hen mod sit hotel nu. Og mig og KH, vi skal lige ose lidt, eller shoppe lidt, eller hvad man vil kalde det. Ja, nu er jeg simpelthen lyset og frygteligt her. Ja, vil du sige farvel? Så siger vi bare tak for i dag, og tak fordi du har ville hænge på mig. Det var så hyggeligt. Du har rigtig taget dig af mig. Ja. Det har været hammerende hyggeligt, og vi ses snart igen. Yes, jeg er virkelig dårlig til at vlogge i forhold til nat, har jeg fundet ud af. Vi har jo lige været i Zara alt muligt, og jeg har været i H&M. Og det har natfilmet, så hvis I vil se det, kan I se natvlog. Og så er jeg typen, der fortæller, at det har vi lige lavet, og så filmede jeg ikke imens. Jeg hader at se sådan en vlog selv. Og nu skal vi så sådan græne. Nu skal vi sådan græne. Vi dobbeltblogger. Ej, kan I tage en thumbnail? Jeg vil gerne have et billede af, at vi begge sidder og vlogger. Ja, det er sjovt. Ej, min har filmet siden. Hej, vi lader som om, at vi laver en lille vlog. Imens så står min telefon og tager billeder af os. Bare fordi vi synes, det kunne være et ret hyggeligt billede. Nu smutter vi.
Vi er kommet i Grene, og KH, hun mangler tit lige præcis den her sko. Den er okay dyr. Hvad koster den? 49 kroner. Så er den betalt. For en sko. Den er bordsalt, jeg spiser den ikke. KH, hun har præferencer inden for salt. Jeg spiser kun flagesalt. Det er sådan lidt snobbet. Ja, det kan godt være. De har fået mange søde ting, og bare den her lille kop er jo sweet. Hvad vil du putte i denne her? Det er sådan mange. Nej. Det er ikke kun en juleskål. Jeg vil nok putte et slik i, eller et par kiks, eller dadler. Tag frugter. Ja, det klør min næse. Det gør min også lige nu, jeg gør det snart. Ej, hvor sygt. Den klør ægte. Det synes hun da er bare vildt. Det er bare det. Vildt, vildt, vildt. Min intro. Jeg er rigtig glad for den intro. Fik du op Ben & Jerry's i dag? Nej. Jo. Ja, jeg vil have det. Jamen, det forstår jeg da godt. Ej, jeg mangler faktisk lys. Igen? Jeg mangler sådan nogle kronelys, hedder det det? Nå, ja. Jeg gider ikke lige nu. Man skal købe dem i Føtex. Ja, ja. Så en stor pakke. Ja. Den blå. Ja, ja. Det er min mor. Vi piller og rører og snakker om alt herinde. Alt. Det resulterer så i, at vi har været herinde i røv lang tid. Vi har en kommentar til alt. Ja. Hej. Vi er H&M Home nu, og vi vil lige hurtigt vise, hvad vi har købt i Susanne Grene. Jeg har kun købt noget, man kan proppe herinde. Min er væk. Jeg købte en og sådan en. En karamelsnak. Yep. Jeg har købt tørret papaya og ananas. Det er sjovt, for jeg har sygt meget lyst til ananas her i går aften. Nå, jeg købte også sin her skrubbehandske. Så har jeg købt nogle lakridsbolsje åbenbart, jeg ved ikke hvorfor jeg fik lyst. Det er lækkert også. Og en iste. Så vil jeg have en lille bolsje i dommen. Ja, så det er det, vi havde at sige. Nu går turen simpelthen snart hjem, fordi vi er trætte, og vi vil hjem. Klokken er også ved at være 19. Fordi vi er blevet uvenner. Ja, vi er blevet uvenner, så nu vil vi være til sit synd. Det er vi ikke. Jeg tænker, vi er blevet uvenner. Vi er ikke nogen, der bliver uvenner, er det ikke rigtigt? Du er ikke sådan, at man bliver uvenner. Ej, det er jeg glad for. Vi var på vej hjem. Det endte med ikke at blive på vej hjem alligevel, fordi at så mødte jeg lige, eller vi mødte lige to, vi kendte. Vi har dem her. Heine og Samanne. Haps. Haps, de får mad. Mad og en lille bajs, og nu har jeg simpelthen også valgt at sætte mig og bestille en bajs. Skål på den. Jeg har ikke set dem i 100 år, nogen af dem. Det er simpelthen for dårligt. Ja, nu hygger vi. Nu hygger vi. Skål. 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 Venner og veninder, jeg er kommet hjem nu, klokken er 21, og jeg er simpelthen træt. Jeg har haft en virkelig dejlig, men også virkelig lang dag, føler jeg. Og nu vil jeg slutte den her vlog af, så jeg vil sige tak, fordi I har set med. Hvis I er noget her til videoen, så gå nedenunder og skriv vlog, fordi jeg vlogger sgu. Ellers så ses vi bare igen i min næste video. Farvel. Jalla, bye.